Alright venner, det er blevet den tid på ugen, hvor vi selvfølgelig skal kigge på den nye promo. Og det er ikke som sådan en ny promo, men det er et nyt Fantasy FC hold. Så det vil sige Fantasy FC 2. Og der er en masse fede spillere, jeg tænker bare, vi skal komme stille og roligt i gang. Vi har blandt andet Omar Marmoush fra Frankfurt, som har fået stille og roligt styr på sæsonen ved at både påstå sig chancen for, at han skulle få nogle upgrades. Den burde være sådan en rimelig stor. Jeg er også sikker på, at han er ret kampafgørende for dem, både i forhold til mål og assist. Så jeg vil gætte på i hvert fald to upgrades i forhold til mål og assist, og så at han spiller tre ud af de næste fire kampe. Og så måske, hvis Frankfurt er gode, så kan han få tre eller fire upgrades. Men statsene, de er altså ikke noget vildt. Det må vi indrømme. 4-4 combo, 94 pace, 4-4 shooting, 90 dribling og kun én playstyle plus. Så men der er Ariel. Det giver absolut ingen mening. Han er 1,83 høj, og hvad har han så i heading? Der har han 90. Så ikke det kort, der giver allermest mening i hele verden, men I guess det er også meningen, at det skal være et af de sådan dårligere kort. Og så har vi Lemelu, som jo er en skør sag, var en tur forbi Premier League, så vidt jeg husker, i Norwich og sådan noget, men har altså over 80 i alle stats, er franskmand fra en franske liga, det plejer at være godt i forhold til links nogle gange, har også kun en playstyle, det er Bruiser, så det vil sige, det er et tegn på, at han er 6'er, lad os sige det på den måde. Og i forhold til, hvilken klub han spiller for Brest, de har faktisk været ret gode i den sæson her, men om de stadig er gode i de næste fire kampe, det er jo selvfølgelig ikke til at sige, så jeg tror ikke, jeg vil snakke så meget om Lemelu her. Jeg har faktisk ingen idé om, hvordan han gør det. Og så har vi en CB fra Reims, som altså er en kvinde, skal jeg lige sige. Så det er ikke det hold, som Dalami spiller for. Det er kvindeholdet. 82 pace, 88 defending, 86 fysik med Ariel som playstyle plus. Relentless anticipate block jockey. Udmærket playstyle. Hun kommer 100% til at være en af de mere billige. Hun er altså 1,76, hvilket er lige til den lave side, men stadig okay i forhold til, at hun er en kvinde. Og hvordan de gør det, har jeg absolut ingen idé om. Så lad os komme til starterne på holdet. Vi har Geise, hedder hun, fra Manchester Uniteds kvindehold. 4-stjerne skills, 5-star weak foot med 93, holy moly et kort. 93 pace, 87 shooting, 92 dribling og 94 fysik. Og hvor stor, hvorfor har hun 94 fysik, når hun er 1,69 høj? Det ved jeg ikke, om man kan bruge til så meget. Det kan være, I ved det derude. Playstars navn, Chipshot og Powershot. Det er lidt ærgerligt, at en af dem ikke er finesse i stedet. Så har hun altså 6 normale playstyles, blandt andet Quickstep og First Touch. Så okay, syg kort. 90 i 3 forskellige stats, og så 87 shooting, som hvis hun nu er god i virkeligheden, og Uniteds kvindehold er gode, sagtens kunne blive til 90. Så har vi altså et kort på markedet, som har 90 i 4 forskellige stats. Det er rimelig crazy. Og så har vi en af de kort, som jeg har været allermest spændt på, nemlig Jan Couto, som åbenbart ikke har noget billede, det lever vi med. Men Jan Couto fra Girona, brasilianer, 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot. Han er altså højre bak, det er i hvert fald der, jeg har tænkt mig at bruge ham. Girona bruger ham selvfølgelig som sådan en højre wingback, men han kan altså også spille højre midt og højre kant. 2 playstyle plus, let's go. Rapid og intercept, og så med 5 normale playstyles. Quickstep, technical, slide tackle, jockey, long ball pass, og altså over 80 i alle stats. Det ligner et fremragende kort, specielt hvis Girona bliver ved med at gøre det godt. Så kan vi altså kigge på et kort, der ender på, lad os bare sige, 95 pace, 93 dribling, og så over 80 i alle andre stats. Sindssygt flot højrebackkort. Det er sådan et, man godt kunne overveje. Hvis prisen forbliver lav, altså omkring de 100k, lad os sige det, så kunne man godt overveje at investere i det, synes jeg. Så har vi Kandreva, som de har gjort til 88 rated. Kandreva er selvfølgelig en stor Serie A-legende. Har faktisk også fået et godt kort. 2 playstyles, næsten 90 i 4 forskellige stats, 88 pace. Salernitana er selvfølgelig ikke særlig god, det må vi desværre indrømme. Men der kunne da godt være en mulighed for, at han kunne lave et mål og en assist, spille i 2 eller i 3 ud af de 4 kampe der, så han får 2 upgrades, så bliver han altså også 90 i 4 forskellige stats med 2 playstyle plus, både powershot og en incisive pass. Så også hold øje med det her Kandreva kort. Det ser også rimelig godt ud. Så har vi Ian Madsen fra Dortmund, 3-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, lidt ligegyldigt på en bak. Han har anticipate og jockey, så har han rapid og relentless, okay, udmærket playstyles, ligner en rigtig god defensiv bak, i hvert fald i forhold til, at han har anticipate, og Dortmund er jo selvfølgelig også god. Om han kommer til at få 2, 3, 4 upgrades, det skal jeg ikke kunne sige, så meget har jeg ikke lige fulgt med her på det seneste, men jeg ved, at Dortmund har været gode siden transfervinduet, siden Sancho kom til, Madsen her selv er kommet til. Så det kunne også godt være kort, men man kunne overveje at kigge en lille smule efter. Så har vi Declan Rice, boys and girls, Declan Rice her. Han kan altså blive 94 rated. Og med den form Arsenal er i,
Jeg vil sige, det er jo, han sparker hjørne. Han sparker jo hjørne nu, hvilket er sindssygt godt for det her mål og assist-agtige noget. Men... statsene. Det der med at gøre ham 90 rated, han kan blive 94 rated, men statsene er jo ikke 90 rated. Han har defending og fysik, der er 90 rated, men så alle andre stats er altså væsentligt under 87 pace. Det er godt. Det er rigtig godt. Jeg havde ikke forventet, at de ville gøre ham så hurtigt. På en space court, der har han 71. Det er okay. Det er ret sindssygt. Playstar Plus, der har en intercept og anticipate, og så har han aerial, press proven, block, longboard pass, pink pass og power shot. En fantastisk CDM. Prøv lige at overveje, hvis han skulle få 4 upgrades og blive 94 rated. Det ville jo være fuldstændig absurd. Og vi må bare sige, at med den form Arsenal er i, så er det realistisk. Og specielt fordi han sparker hjørne og sådan noget. De har dog Champions League fodbold også, så jeg ved ikke, om de kunne finde på at spare ham i ligaen. Det behøver vi ikke at sidde og tænke over her. Men i hvert fald, hold øje med det kort her. Vi kan også se, enten så er han ikke blevet pakket endnu, og ellers så gider folk ikke at sælge ham for 2,9 mil. Så har vi Stanway fra Bayern München. Hun har altså også over 80 i alle stats. Mit bud, mit forsigtige bud, vil være, at Bayern, de er ret gode i kvindefodbold også. 80 er en skills, 80 er en weak foot, over 80 i alle stats, 2 playstar plus, pink pass og jockey, så ligner også sådan en god 8'er, 6'er-agtig, med slide tackle også, technical, rimelig godt kort, vil jeg sige. Der er ingen af statsene, der sådan springer ud, springer i vejret. Dribling, det er jo en okay til passing også, men hun skal altså have nogle upgrades hende her, for ja, sådan rigtig kunne komme på nogle af de gode hold, vil jeg sige, men hun ser lovende ud. Ja, jeg kan godt lide være serien til videre i forhold til holdene. Så har vi det her Chiesa-kort, som holy moly, 4,6 mil står her til lige nu. 95 pace, kan altså blive 99 pace, hvis han får sine 4 upgrades. 88 shooting, 92 dribling, 80 fysik. 5-star skills! Oh my god. 5-star skills. Chiesa, så forstår jeg da godt, hvorfor han koster så meget. Og med Rapid og Trivela, ærgerligt. Prøv at tænke, hvis Trivela ikke var blevet nerfed. Eller hvis de havde givet ham finesse. Bare lige bytte rundt på finesse og Trivela. Det havde jo været fuldstændig sindssygt. Han har altså 7 normale playstyles. Det her, det ligner et kort, som... Jeg ved ikke, om Chiesa har betalt penge for at få et bedre kort i spillet, eller et eller andet. Det ser jo fuldstændig sindssygt ud, det her. Hold da op, det håber jeg pakker. Luis Diaz, please, 5-star skills. Nej, han har kun 4-stjerne skills. Og 4-stjerne weak foot. Potentialet var så højt. Med technical, quickstep, playstyle plus. Finesse, power shot, longball pass, rapid, flare, trickster som normal. Og så 96 pace, 88 shooting, 94 dribling, 85 passing, 82 fysik. Lige, ser også sindssygt godt ud i det kort her. Men han manglede lige den der femmer på enten skills eller weak foot, for at det sådan var en mand, der var værd at sprænge banken for. Det vil jeg i hvert fald sige. Men ja, jeg vil prøve at forfalde det kort her. Lad os sige sådan. Lige nu, der er det ikke worth it. Ja, han skal nok få nogle upgrades, selvfølgelig skal han det. En af de eneste sådan skadesfrie Liverpool-angriber, men 5,2 mil, det kommer jeg ikke til at betale i hvert fald. Der har vi Martens, og hun er jo 5-star skiller. Og hun kan også blive over 90 i 4 forskellige stats, hvis hun får sin upgrade. Mit bud igen, jeg ved ikke noget om det, men jeg gætter på, at PSG også er ret god i kvindefodbold. 5-star skills, 4-star refoot, 92 dribling, 90 passing, 90 shooting, 87 pace. Og så med first touch, incisive pass, finesse, Trivela, trickster, technical, ligner bare en god cam. Altså en god offensiv midtbanespiller, specielt hvis hun får en masse upgrades. Altså 3-4 upgrades. Kan vi vel godt. Jeg ved ikke, om hun er skadet selvfølgelig. Det kan ændre alting, men lad os gætte på, at hun ikke er skadet. Så kunne hun altså godt ende på 90 i pace, og så, ja, imellem 93 og 95 i både shooting, passing og dribling. Det vil være sindssygt med 5-star skills. Lad os lige holde øje med hende også de næste par dage. Midima fra Arsenal. Hun ser så... Jo, ser hun god ud? Hun ser ikke lige så god ud som de andre kvinder, vil jeg sige. 87 pace, 95 shooting, 91 dribling, 87 fysik. Udmærket. 4-star skills, 4-star weak foot og power shot og first touch. Der er altså ikke nogen af de offensive, der har fået finesse som playstyle plus endnu. Det kan jeg lidt skuffende. Det er den, der er mest OP lige pt, synes jeg. Men hun ser også god ud. Hun ser endda billig ud. Jeg ved ikke, hvor god Arsenal er i kvindefodbold, men må ikke de også er sådan rimelig gode. Og så en helt stor stjerne på holdet. Ousmane Dembélé. Og det værste ved de her live-kort i forhold til en mand, der har så meget pace, det er jo, at selv hvis han får 4 upgrades, så får han jo stadig kun plus 1 i pace. Han kan ikke få mere end plus 1 i pace. Han har endda allerede 99 acceleration, så han kun får plus 1 i sprint speed. Men han har også brug for, at hans shooting går op, i hvert fald. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes umiddelbart, at Dembélé er et af de mest overvurderede kort altid i FIFA. Han har fået rapid technical udmærket, men har ikke finesse, har ikke... altså mangler bare en lille smule også rent playstyle-mæssigt. Det er ikke et kort, jeg kigger efter det her, lad os sige det sådan. Men mindre han selvfølgelig skulle hoppe ud af en låst pakke eller sådan noget, så skulle jeg da nok bruge ham, lad os sige det sådan. Men ellers så
synes jeg, det er en lille smule et overvurderet kort. Han kan dog både spille højre kant, venstre kant og angriber. Det betyder en del, vil jeg sige. Men lad os se, om der er kommet heroes ud. Det er der. Og der er altså kommet 8 styks. Den første, vi kigger på, det er Lucio, som er tiltænkt Bundesligaen, så det må sige Bayern München. Der må vi antage, at der er rimelig gode chancer for, at han får 2 upgrades. Playstyle Plus, der har en Anticipator Block. Det bliver ikke meget bedre. Så har han kun 4 normale playstyles. Der kunne han altså godt have brugt lidt flere. Han kunne godt have brugt Jockey. Han kunne godt have brugt Intercept, noget i den stil. Men ingen tvivl om, han kommer til at være en stabil, god midterforsvar. Men jeg synes ikke, han ser sådan top tier ud, som han har været førhen. Selvfølgelig fantastisk midterforsvar, men ja, jeg havde forventet mere, det må jeg bare sige. Bompaster, 2 mil, koster hun. 92 pace, 88 shooting, 90 i passing, 91 dribling, 88 defending og 80 fysik. Vi kigger altså på kort her. Hun må være, jeg ved ikke hvilken klub hun har spillet for i den franske kvindeliga, men 2 upgrades til hende her, så bliver hun 90 i 5 forskellige statistikker. Holy moly. Hun er anticipated nede som almindelig playstyle, samme quickstep, press proven. Der er altså whip pass og relentless som playstyle plus, så gode playstyles for hende her også. Okay, det ser vildt ud. Yaya Touré, 6,1 mil, og han er tiltænkt Barcelona. 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, gode stats. Ja, jeg holder mig lidt væk fra Yaya Touré, må indrømme, fordi jeg synes, han er sådan en lille smule fraud. Om det her kort der, det skal jeg ikke kunne sige, men det er ikke noget, jeg kigger efter, specielt ikke til den pris på 6,1 mil. Jeg kigger mere efter de billige. Og her der har vi altså Mascherano, som også er hos FC Barcelona. 80 i pace. 90 i defend. Hold da op. Det er det mest game 90-rated kort, jeg nogensinde har set. Han har 90 i defending. Resten er langt under 90. Hvad sker der for det? Playstyles. Slide tackle, long ball pass, udmærket. Kun 3 normale playstyles. Ah, come on, yeah. Det kunne de godt have gjort bedre. Så har vi Steve McManaman, som højst sandsynligt repræsenterer Liverpool. Og han har 92 pace, 88 passing, 91 dribling. Igen, 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot. Et ganske solidt, udmærket kort, hvis han kostede væsentligt mindre, end det han gør. 1,5, alt for meget. Han kan blive 93 rated. Liverpool, de er rimelig varme. Men jeg ved, de har blandt andet City i en af deres næste 4 kampe. Så det er måske ikke, fordi man skal regne med, at han sådan nødvendigvis får 2 upgrades. Men ja, det finder vi vel ud af. Så har vi Ramirez fra Chelsea. Og spørgsmålet er jo, om, hvor mange upgrades han får, ikke? Fordi det der med Chelsea, det ser altså ikke så godt ud. Men Ramirez er rigtig, rigtig god in-game og har fået rimelig stort buff i forhold til det her Champions League-kort, synes jeg. Så det ser også godt ud. 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot. Igen, jeg vil helst ikke snakke så meget om de her heroes, fordi de er alligevel sådan unobtainable for rigtig mange af os. I hvert fald for mig. Brolin. Jeg ved ikke lige, hvilken klub han har spillet for i Serie A. Men 89 pace, 90 shooting, 92 dribling. Og jeg synes i hvert fald, at Brolin in-game plejer at være rigtig, rigtig god. Så er han trickster. Hvorfor giver de nogen trickster playstyle plus, men ikke 5-star skills? Det kommer jeg ikke til at forstå. Rapid. Det er som om, de ikke har gjort særlig meget ved de her hero kort i forhold til de normale kort. Det jeg synes er lidt ærgerligt, fordi så kunne det være, at de var sådan lidt mere brugbare. Men lad os kigge på den bedste af dem alle sammen. Wesley Sneijder med 88 pace, 89 shooting, 94 passing og 90 i dribling. 5-star skills, 5-star weak foot med incisive pass, power shot og så dead ball, pink pass, long ball pass, whip pass, first shot. Spændt på, hvad ham er, han ender på af pris. Hans andet kort koster 1,3. Han er alligevel blevet opgraderet en del, har fået plus 3 i pace og plus 2 i shooting. Så han nu er sådan lidt mere en offensiv spiller. Men hvis han kommer til at gå for det der 7,6, ja, så er der ikke særlig mange, der kommer til at røre sådan kort. Det vil jeg sige. Men venner, det var altså alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Skriv derude, hvilke af de her spillere, som I absolut bare skal have på jeres hold. Jeg kigger selvfølgelig rigtig meget på Luis Diaz, og ellers mere på nogle af de mere billige versioner. Lad os sige det på den måde. Jeg har ikke så mange coins, så det er også begrænset, hvad jeg egentlig kan få. Men husk at smide like på videoen, hvis I godt kunne lide en subscribe til GameMC Ny, og ellers så må I bare have en dejlig lørdag, og så ses vi ellers bare.